Her ser du vores 10,5 liters Pure White opbevaringsløsning. Den kan placeres på gulvet, den kan placeres i bunden af skabet, den kan sørge med også placeres ophængt der, hvor du nu synes, den skal ophænges. Om det er i vaskeskabet, på din låge, din køkkenlåge, eller hvor det nu er. Sådan en fin løsning her, spand, låg og ophængsbeslag. Det er så affaldsløsningen, vi vælger at vise dig nu her. Og det vil sige, at der er en 20 liters pose i den, der medfølger gratis poser, der er låg. Den kender vi, opbevaringsløsningen til affald, den kender vi. Det kan være, at du synes, at grøntsagerne, jamen hvad gør du ved dem? De har jo egentlig bedst af at komme ud af plastikposen, når du har købt dem. Jamen her har du en fin grøntsagsspand, som der måske er placeret i bryggerset. Den snupper du med ud i køkkenet, når du skal lave mad. Ja, så er du styr på den del af det. Det kan være, at du uvenner med dit værktøj. Det kan være, at du ikke kan finde det. Her er en dejlig løsning på værktøjet. Den er lige til at hægte af. Den er lige til at snuppe med rundt i huset til weekendens opgaver. For nu at gøre beslutningen nem, at det her det er en rigtig god idé at købe sådan en 10 liters Pure White opbevaringsløsning, jamen så har vi spanden her. Den har vi puttet nogle fine husholdningsartikler i. Der er låg, der er ophængsbeslag. Du er klar, og vi er klar til at afgive dine ordre. Tak skal du have.